Godt. Når I åbner jeres regneark, så vil I kunne se heroppe, der står alle de spørgsmål, vi har stillet, altså variablerne, hvor der er nogle baggrundsvariabler omkring køn, alder, hvor man er født, hvad man vil stemme, og hvad ens beskæftigelse er. Og så nogle holdningsspørgsmål omkring holdning til indvandrere på forskellige måder. Og nedad har vi så respondenterne svaret, og der er 250. For at kunne lave noget ud af det her, så skal vi jo have lavet nogle tabeller, og det gør man ved at markere hele dataen. Det kan man gøre ved at trykke Ctrl Alt, eller Ctrl A, undskyld. Og så går man op under Indsæt, og indtager en pivottabel. Og der skal man sørge for, at der står nyt regneark, fordi så åbner den i en ny fane, hvor man så kan lave sin beregning, og på den måde have flere ark liggende på samme tid med beregninger. Man trykker OK, og så kan man se hernede, før var vi i ark 1, hvor dataen ligger. Nu er der kommet et ark 4, det er så fordi arken er regnet lidt forskelligt, men der kunne I have ved jeres nok hedde ark 2. Og så er man så kommet ind, hvor man kan lave pivottabel. Og her kan man så trække, hvis vi nu vil se køn, så kan man trække den ned i række, og slippe den her. Så har man allerede, kan man se, tabellen den følger med herovre. Og hvis vi så vil tage holdningen, jamen hvad synes du der er for mange indvandrere i landet, så trækker vi den ned i kolonnen. Og der skal så nogle tal ind i også, så derfor så trækker vi også den ned i værdier. Så har vi fået en statistik herovre, men der er jo det problem, at de står ikke helt i den rigtige rækkefølge, for vi vil jo gerne have den til at hedde enig, delvist uenig og helt uenig. Så derfor så markerer man lige den række, som vi skal have flyttet, og den kan vi så trække hen. Så hedder de enig, delvist uenig og helt uenig. Men den er jo stadigvæk ikke helt til at sammenligne, fordi der er forskellige hovedtal på dem. Der er 173 kvinder, der har svaret, og 81 mænd. Og derfor er det svært at sige, hvor meget er 17 i forhold til 15, når de er gjort ud af forskellige hovedtal. Så det skal vi have regnet om i procent. Det kan vi jo gøre ved at lave en tabel nedenunder. Så derfor så kopierer vi lige vores kategorier nedenunder. Så er vi klar til at lave beregningerne. Nu skal vi have det regnet om i procent, og det kan Excel sådan set gøre for os. Det første man gør, det er, at man skriver lige med, for så ved Excel, at du er i gang med at lave en formel, som den skal regne ud efter. Og det vi skal have gjort, det er jo, at vi skal regne om i procent, så vi skriver 100 og dividere. Der er også andre måder at regne ud på, men det er den måde, jeg lige gør det på. Og vi skal så have hovedtallet, den hedder G5. Og det skal vi have ganget med svaret for kvinder i helt enige, som det er jo det felt, vi er i, som hedder B5. Og det kan se, at den markerer med blå og med rød de tal, så vi kan se, at det er de rigtige, vi gør. Så trykker man bare Enter, så har man faktisk lavet beregningen, og kan se, at 9,8% af kvinderne er faktisk helt enige til spørgsmålet. Nu vil vi så gerne kunne bare bruge den ene beregning til at regne hele tabellen ud. Og det betyder, at vi skal ind og ændre lidt på formen, fordi hvis vi trækker den i den nu, så kommer der bare sådan nogle grimme tegn, fordi den flytter med. Hvis vi kigger på formen for den her, så har den flyttet med, så den hedder H5 og C5. Altså den har flyttet med til C5, men G5 har den så også flyttet til H5. Det duer jo ikke. Så derfor så kan man låse, så den bliver ved at holde fast i det her hovedtal. Ved at sætte et dollartegn foran G, så låser vi nemlig, at den bliver til G hele tiden. Og så har vi, hvis vi trækker den igen nu, når vi har sat dollartegn foran, så kan vi se, så den her, den hedder stadig G5, men den har flyttet den fra B5 herover til C5, så den regner nu ikke den her ud, men den her delvist enig ud i forhold til hovedtallet, og det er jo det, vi gerne vil have den til. Det samme kan vi, det samme kan vi gøre i forhold til at trække nedad, fordi vi har jo ikke låst tallet, det vil sige, når vi har kun låst, at det bliver i G i den her, men vi har ikke låst, at det skal være 5. Vi har ikke sat noget dollartegn for 5-tallet, så derfor vil den rykke ned i 6 nu, når vi trækker ned. Så hvis vi markerer igen, så kan vi trække ned, og så får vi også udregningerne for pind. Og det samme kan vi faktisk gøre med hovedtallet, hvor vi får gennemsnittet for hver kategori. Og der kan man så se i forhold til det, om kønnene ligger over eller under. Der er jo enormt mange decimaler på, så dem vil vi gerne fjerne nogle af, og det kan man gøre heroppe ved at formindske decimal, og det trykker man bare et par gange, indtil man synes, det er passende, og man kan faktisk gå helt ned og lave det uden. Nu har vi fået en tabel, hvor man kan sammenligne, og kan se, jamen, at der faktisk er lidt flere mænd, der er enige i udsagnet, der er for mange muslimske indvandrere i landet,
og så selvfølgelig lidt flere kvinder, der er uenige. Og det var lidt svært at vurdere heroppe, fordi man ikke havde de rene tal, fordi det viser sig, at 26 og 55 faktisk udgør det samme procenttal. Ja. Hvis man vil, må man jo gerne slå kategorierne sammen og sige helt og delvist enig. Det er jo ret nemt, det er jo bare plus og minus, hvad vil jeg sige, plus-tal. Så der kan man lægge kategorierne sammen og se, at der er 42% her, og 50% her, og 8% der ikke ved det. Så det må man meget gerne gøre også. Godt. Det var et eksempel på, hvordan man kan lave en tabel. God fornøjelse.